Hvilken en skal vi starte med? Nej, vi må ikke kigge. Jo, for vi ved godt, hvad for smag det er. Vi kan bare ikke se, hvad det er. Og skal vi ikke starte med... Den er så simpelthen, vi skal slutte af med, fordi toothpaste, den er så god. Okay, Når man ved, man kan jo faktisk ikke vide. Okay, skal vi starte med den der? Ja. Det er måske Tutti Frutti eller stinkende sokker. Okay. Ej, hvor er det klam. Okay. Nej, vent. Okay. Nej, vent. Ej, så. Ej, jeg tror virkelig ikke, at det er Og vi skal alle tygge dem. Ja. Nej, vent. Jo, man skal tykke på at spise dem. Okay. 1, 2, 3. Nu. Au. Tutti Frutti. Au! Ej, jeg er nødt til at spytte det ud, det smager bræk. Au! Au! Au, det var virkelig ulækkert. Det var stinkende sokker. Ej, jeg fik Tutti Frutti. Nej, det gør jeg også. Den smager virkelig. Ej, jeg får det virkelig dårligt. Jeg skal have en ny. Okay. Okay, hvilken en tager vi? Vi tager Den der. rådden æg eller Ej, jeg får smørpopcorn. Nej, vent. Nej. Man kan overhovedet ikke dufte noget. Vent, jeg skal ikke tykke munden. Ej, du er ikke. Au. Ej, jeg har hørt alle det dårlige. Er vi klar? Ja. 1, Nej, vent. Jeg skal også lige gøre det. Okay. 1, 2, 3. Træne. Bare popcorn! Ja, det fik jeg også. Jeg ved det ikke, jeg ved det. Smør det æg. Ja, au! Ej, vent, det gør mit faktisk også. Ej, det tror jeg faktisk også, mit gør. Au! Ja, det var æg også. Au! Ej, var det Jeg ulækkert. tror faktisk også, min med æg. Ja. Ej, men det her, det var den værste. Ej, jeg kan ikke Jamen, se. prøv lige at lugte til den her. Ej, føj! Okay, jeg skal lige... Okay, skal vi prøve den her? Au! Bokker. Hvad er det Ej, her? ad, den var Er det klar. bræk? Nej, det er den der. Nå. Vi skal tage den her. Ja. Det kan være lime eller nyklippet græs. Jeg Jeg vil tror altså ikke, det er en nyklippet særlig græs. klam. Nej, Jeg jeg tror tror det ikke. 3, 2, 1. Åh, lime! Jeg fik nyklippet græs. Smager godt. Det fik jeg også. Nej, lime, det smager sygt godt. Det er helt forfriskende. Aha. Okay, Skal vi prøve den her? ja, det... Nej, den kan ikke være så dårlig. Skal vi ikke tage en dårlig, så kan vi tage en Ja. god bagefter. Skal vi ikke tage den der, det er hundemad eller chokoladebøger? Ej, jeg vil gerne have hundemad. Altså, Okay. hvordan det smager. Jeg får hundemad. Det er jeg. Hvorfor jeg altid alt det dårlige? Altså, i videoer sådan nogle, så siger jeg altid, hvad klar, men så smager man det ikke. Jeg fik chokolade. Ja. Ej, det smager Ej, okay, det smager ikke særlig godt. Jeg har ikke så godt. Godt. Skal vi prøve den der? Det er bussemand. Ej, nej. Au! Det er bussemand eller Pære. pære. Nej. Ej, jeg håber virkelig, at jeg får Ja. pære, virkelig. Er du klar? Og pære. Er det helt sødt? Er det ikke rigtigt? Det er virkelig klamt. Nej, det har jeg godt nok ikke. Det smager ikke af busse, men det smager bare klamt. Ja. Jeg får pære. Au! Jeg prøver den her. Okay. Det er baby I to, I tager den der. eller Au. kokosnød. Okay. Ej, hvad så? Du Jeg skal kan ikke. Nej, fordi jeg skal ikke, hvis au. det der vomit, det skal jeg ikke have, for det smagte det der virkelig meget. Det er det klammeste, jeg nogensinde har smagt. Okay. Jeg har ikke søgt det endnu. Au! Okay, her er nogle, jeg skal spytte ud. Bare spytte ud. Au! Okay, er vi klar? Er du klar, Bex? Okay, og det var babyblæ eller kokosnød. Ja. Okay, 3, 2, 1. Kokosnød. Ja, kokosnød. Det smager ligesom blæ lugter. Nå. Det smager ikke lort. Smager det sæbe? Ja. Ej, okay, Bex, nu skal vi have den her. Det er bræk eller... Nej. Ej, okay. Vomit. Det er ja, bræk. Kokosnød faktisk ikke. Jeg tager den her klar. Ej, Jeg skal Er du klar? have et lille stykke. ja, tag det der. Havde du ikke et? Nå, okay. Er du klar? 3, 2, 1. Ad, det bræk. Lugter det smager ligesom det der lugter.
synker den. Okay, det her kan ikke være dårligt. Det er tandpasta eller... Eller Berry Blue. Er det ikke Blueberry? Blueberry, ja. Hvorfor står der Berry Blue? Det ved jeg ikke. Okay. 3, 2, 1. Tandpasta. Den anden. Tandpasta. Den smager faktisk også Det godt. smager lidt som det der tyggegummi med Den det her der er gør. sådan helt sød. Ej, Det er bare. god. Ej, skal vi ikke prøve igen? Lækkert. Okay, den her skal vi gemme til sidst igen. Og der er 3 af den. Og 3 af Det skal den. jeg se, kan det der puslemand igen. Det vil jeg ikke. Det var den fordi, der var pusset med. Det skal jeg heller ikke have. Det er virkelig Og også sat med klamt. Hold på. Skal vi starte med den her? Jo. En grøn, og det kan være lime eller nyklippet græs. Ja. Ja. Nu er det for dig. Lime. Lime. Græs. Den er god. Jeg har ikke fået nogen af de gode endnu. Har du ikke? Jo, fik du Ej, den er virkelig god. Jeg fik popcorn. Det er rigtigt. Ej, den er virkelig Du har ikke fået nogen af de gode. Jeg ved ikke helt, kan man se, hvad der er? Skal vi tage den her nu? Ja, okay, jeg tror lige, hvis jeg god. lægger Er det den fordi, her. at den Sådan der. babyblæ? Ja, det er baby. babyblæ. Okay. Nej. Er du klar? 1, 2, 3. Babyblæ. Det smager godt. Baby blæ. Den smager af dillepapir. Ja. Faktisk. Med parfume. Nå, lad os spise den her. Okay, det er tandpasta eller Berry Blue. Ja. Nej, jeg fik den anden. Det er også god godt. Det var ret god. Men den her smager godt. Jeg fik den anden. Nej, jeg fik tandpasta. Og vi skal prøve tandpasta igen. Og ja. Okay, vi kan også lægge dem her ind. Ja. Det er for den der. Og Jeg vil altså godt smage. du kan også lægge dem der. Okay, skal vi prøve den her nu? Ja. Okay. Hundemad! Nej! Altså, jeg sagde, at jeg ikke vil prøve den der igen. Så må du få den der. Okay. Ej, vi skal lige have et billede, hvor man kan se dem her. Okay, er du klar? Ja. 3, 2, 1. Nu. Hundemad. Hundemad. Er du næsten klar? Det smager faktisk lidt en nudler. Og kødsnudler. Ja, det var det rigtigt. Jeg tror, jeg fik græs. Ja. Ja, græs. Ej, for jeg kan ikke Skal vi tage den her? Det smager sådan. Ja. Dum, Nico. Hvad er det, den anden er? Nej! Bussemand. Ej, kom nu, Nico. Ej, jeg vil gerne have græs. Så får jeg sikkert pussemand. Nej, hvad er den anden? Og pærten er altså rigtig god. Ja, okay. 1, 2. Ja, pussemand. Pære! Ja. Ej, den er virkelig god. Nyklippet græs. Tak, Nico. Fy for helvede. Ej, den er god. Ej, det smager faktisk Klar også til godt. Nico? Den er sådan, det smager sådan lidt kemisk. Ej, jeg skal lige hurtigt. Nå. Hvad er det? Ja. Baby wipes eller coconut. Jeg håber, jeg får coconut. Baby wipes. Coconut. Baby wipes. Ej, jeg Nej. hader virkelig bare Ad. den der butter popcorn. Ej, det smager sæbelt. Jeg er ret sikker på, at jeg fik æg før, faktisk. Ja, det gør jeg også. Det var ikke sådan vildt stemt. Nå. Okay. Tandpasta eller blueberry? Ja. Blueberry. Blueberry. Nej, tandpasta. Tandpasta. Vil I have det så sidste? Eller... Nej, Ej. jeg tror, det er blueberry. Ja, det var 100% den værste. Hvad er det? Ej, faktisk stinker. Den smagte virkelig sådan. Okay, Bex, så skal vi tage den sidste. Hvad var det her, det var? Det var stinkende sukker. Ej, var den slem? Jeg vil ikke det. Jamen, det var virkelig slem. Det var noget af det klammeste, jeg nogensinde har smagt. Åh, det er tandpasta. Tandpasta. Vi ses.